Hej og velkommen til vores kanal. Ja. I dag der skal vi lave forskellige challenges med gutterne her. Ja. Samling. Og så kan kameraet også lige vise, hvem han er. Ja. Famous. Challenge, det er roulade challenge. Ja. Det finder jeg også ud af, hvad det er senere i videoen. Så. Og nu skal vi i gang med flødeskum challenge. Og der har vi den gode gamle Louis til at give os slaps med. Ja. Vi vender tilbage, når vi har fået en anden trøje på. Ja, nu er vi så nået til flødeskum challenge, og det der kommer til at ske, det er at Louis her, han kommer til at tage noget flødeskum på hånden og slappe os i hovedet, ikke? Og så har Patrick så nogle spørgsmål, han giver os, og hvis vi svarer forkert, så får vi et slask i hovedet. Tommel op til det. Ja, det første spørgsmål, ikke også? Ja. Det er, hvad den mest hørte sang på Spotify? Det er, det er den der nye sang med Justin Bieber, Cold Water. Det er... Nej, Don't Let Me Down. Ikke 2 forsøg. Det er desværre forkert. One Dance. Det er kun ham, der må svare den. Så Oscar skal have et slap i hovedet nu, på grund af det rigtige svar var Lean-on. Er du spasser? Det er herovre, det sker. Hallo, lad lige bare gøre sådan der, okay? Også her. Det der er nok. Det der er nok. Det er fucking nok. Are you ready? Med statsgaranti. Yes. Oscar, vil det ikke være dejligt? Louis, hvad er det? Ja, så er vi tilbage igen. Er der nogle spørgsmål? Med et nyt spørgsmål. Andet spørgsmål, det kommer nu. Ja. Hvad hedder den tredje Harry Potter film? Søger. Harry Potter og tryllestaven. Det er desværre forkert. Nå. Det var Fangen fra Azkaban. Ja. Så jeg tror, du får et slap lige i ansigtet. Altid. Jeg skal væk. Jeg skal ikke. Du er bare brav. Selv på sig. Jeg fik fucking meget på sidst. Tilbage igen. Den er lidt slem, fordi at den her straf, ikke, så får man en smækhæm på begge sider. Okay, hænderne op bordet. Hvem er den hurtigste person i verden? Er du fucking dum? Usain Bolt. Ja. Den, der vinder, bliver... Oscar. Ej, svin! Så skal drengen have et smack. Ja, men jeg kan give ham den anden. Nej. Jeg skal lige lidt mere på det der. Der er ikke så meget på det. Jeg skal nok Jeg lige være... Jeg skal nok Nej, du skal lade. Der skal ikke mere på, fucking. Der skal ikke mere på. Lad lige være. Oscar, lad lige være. Der skal ikke mere på. Her, Louis, kom så. Er I klar? Smack cam. Det kommer til at gøre så dårligt. Det var lidt. Vi er tilbage med roulade challenge. Vi har delt en roulade i 3 stykker, og nu gælder det om at spise den hurtigst. Fuld på. Jeg ved, jeg taber. 3, 2, nu! Det er lidt aggressivt. Tør også godt. Patrick, han er Patrick. For satan, mand. Kom så, Oscar. Ordentlig, Oscar. Hvem? Vi har en vinder! Hvad har du at sige, Tør? Så er det hjem. Så er vi tilbage igen med en vlog. Så er vi til sidste videoen. Så har vi bare tænkt, at vi ville lave en lille vlog om, at vi gik på stranden. Og vi har lige været ude at bade. Og jeg synes, det var pænt koldt. Hvad siger du til? Det var lækkert. Det var sommerens bedste dage. Ja, det var det, men det var også lidt koldt, ikke? Det synes jeg Max Diller. Nej, det synes jeg ikke Max Diller, men det var sjovt.